Hej, jeg hedder Bertram Toft, og jeg går i 8. klasse, og mig og min gruppe, vi vil gerne forklare dig om menneskerettigheder. Min gruppe består af Amalie, Mia, Lukas, Sebastian, og nu vil Amalie og Mia gerne forklare vores diskussion. Ja, først så vil vi forklare lidt om noget facts og noget historie, og om, menneskerelateret. Og så skal vi fortælle noget omkring religion, en menneskerettighed. Og så har vi et spørgsmål om religion overhovedet tager menneskerettigheder fra folk. Og så skal vi tale noget omkring frihed, som er en menneskerettighed. Og så til sidst så snakker vi lidt om noget mere aktuelt i forhold til nu. Ja. Nu vil Sebastian gerne snakke om historie. Jeg har ligesom taget 3 tider, og de kommer sådan lige efter hinanden. Menneskerettighederne i vikingetiden, de eksisterede ikke rigtigt. Vikingerne tog for det meste tit på togt og stod ihjel, stjal og voldtog kvinder. Og kvinderne i vikingbyen havde det heller ikke godt. De skulle stå foran bål hele dagen, så de døde i meget ung alder. Og så har jeg set om den mørke middelalder. I den mørke middelalder var præsterne ekstremt høje, og de sagde, at folk skulle betale alle deres penge, fordi de måske havde gjort et eller andet stjålet et æble, fordi de var fattige, så skulle de betale ekstremt meget, bare for ikke at komme i skærsild. Og det med præsterne, de sagde alt muligt, man må ikke drikke og sådan, så kommer man i helvede. Men præsten drak og gjorde alt, hvad man ikke skulle. Og så var der sådan en Martin Luther King. Han kæmpede mod kirken, fordi han lavede sådan nogle poter, hvor der stod for eksempel, at det slet ikke passer, det der med, at man skal betale for ikke at komme i himlen. Og så har jeg også efter noget omkring slavehandel. Slavehandel startede sådan i starten af 1600-tallet. Og Danmark havde også mange slaver. Og det var mest sorte nede fra Afrika, der blev slaver. Og det er også ligesom at tage menneskerettigheder for folk, fordi at alle skal ligesom have ret til at være frie, bestemme, og hvad de vil og hvad de ikke vil. Og så Christian 3. han stoppede slavehandel i Danmark i 1803, men på verdensplan blev det først forbudt i 1843. Ja, så vil vi snakke lidt om religion, en menneskerettighed, og nogle af spørgsmålene over det er religion og menneskerettigheder det samme? Bliver de accepteret af hinanden som individer, trosretninger eller som en? Og kan man overhovedet sammenligne dem? Menneskerettighedsforkæmper, altså dem der tror på menneskerettigheder, betragter ikke menneskerettighederne som Gud, men tror i stedet for, at Gud laver nogle afgørende retningslinjer, så man er sikker på, at der altid vil være noget for dem, men som gør, at mennesker kan leve som frie individer i verden. Ligheder med religion og troen på menneskerettigheder. Nogle af de ting, som man tænker på med menneskerettighederne og religion, det er, hvad de begge to forklarer, hvad der er det rigtige, og hvad der er det forkerte at gøre. Selvom at mennesket burde være fri, som menneskeretningen siger, så fortæller de stadig, hvad det rigtige og forkerte er. En anden lighed, det kunne være, hvordan et menneske burde behandles, altså om det er okay at blive behandlet som slaver, altså at blive plukket ned og blive dræbt og slået ihjel, fordi mennesker er jo frit til at gøre, hvad de vil, mener menneskerettighederne. Men alligevel er der nogle begrænsninger for, hvad de kan gøre. Der er også regler for, hvad der gælder for, det er regler, der gælder for alle enhver. Det er ikke kun de rige, det er ikke kun de fattige. Det er nogle regler, som gælder for alle i verden, og for alle hver person. Og det er der både i religioner, og som for eksempel kristendommen, og også for menneskerettighederne. Og så til sidst en anden linjehed er, at den sætter troen højest. Altså for eksempel kristendommen eller troen på menneskerettighederne, de begge to, de sætter, det de gør allermest i livet, det er at sætte de ting højst. Menneskerettighederne er blevet lavet i den vestlige del af verden, hvor der primært er mennesker, der har kristendom som tro. Derfor mener mange, at det er dermed kristne, der har en overensstemmelse med, at Guds vilje er med mennesket og menneskerettighederne.
Men dette gælder dog ikke for alle. For eksempel i kristendommen så sætter man Gud højest, og selvfølgelig også sin næste, hvor at man mener, at i menneskerettighederne så sætter man sin egen behov i fokus. Et eksempel på er i Matthæus evangeliet, hvor at de skriver, hvad kristendommen sætter højst. Du skal elske Herren din Gud af hele dit hjerte, og af hele dit sjæl, og af hele dit sind. Det er det største og det første bud. Men der er et andet, som står lige ved det. Du skal elske din næste som dig selv. På de 2 bud hviler hele loven og profeterne. Tager religion menneskerettighederne fra folk? Personligt synes jeg, det er et meget svært spørgsmål. Hvis man vælger sin egen religion, og man selv vælger at følge de retninger, der er inden for religionen, så er det ikke religionen, der tager ens rettigheder fra en, men man fravælger dem selv. Og artikel 18 i FN's menneskerettighedserklæring fra 1948 siger, du kan selv læse det, ja, du kan bare lige sætte videoen på pause. Og den kilde har jeg fået fra bogen, historie 8, og så også FN's officielle verdenserklæring om menneskerettigheder. Hvis ikke du forstår artiklen, så det den basically siger er, at man har ret til sine egne tanker, og man har ret til at vælge sin egen religion. Den siger også, at man har frihed til at dyrke sin egen religion, som man vil. Men derimod kan man så sige, hvis man er blevet tvunget ind i en religion, ligesom vi så i filmen To Verdener, som handler om en pige, der bliver født ind i Jehovas vidner og står over for valget religion og kærlighed, så mister man sin rettighed, som blev beskrevet i artikel 18, fordi man vælger ikke selv sin egen religion, og det kan man ikke selv. Man bliver tvunget. Og desværre så er der mange samfund, hvor det sker i. Der er også en anden rettighed, ytringsfriheden, som religion ofte tager fra en. For i mange religioner er det sådan, at man ikke må ytre, man må ikke sige, hvad man mener. Folk kunne faktisk blive henrettet for det. Så jeg synes, svaret kan være både ja og nej, og hvor samfundet og omstændighederne spiller en stor rolle i, om det er et ja eller om det er et nej. I menneskerettigheder. Det er meget sådan, at mange mennesker skal kunne have deres egen, alle mennesker skal kunne have deres egen frihed og rettighed til det, de sådan selv vil gøre. Og som der også blev nævnt før, så alle skal også have en ytringsfrihed, hvor man også skal gøre, hvad man vil gøre. Og der er ingen, der sådan skal holde som slave, eller noget, der kan være værre, selvom der stadig er nogle steder, hvor folk er blevet frataget deres rettigheder. Og det er så fortjener alle både rettigheder og frihed. Og meget lidt med ytringsfriheden også. Det med at der er mange af folkene, som ikke rigtig får lov til noget, blandt andet den der slaver nede i de her lande som Syrien og mange der, hvor de er. De burde heller ikke være der, de burde måske komme til et bedre land, som mange af dem også gør, hvor de kan få en frihed og også få lov til at bestemme en rettighed med, hvad de vil gøre. Og ja, det. Og til sidst kommer vi til aktuelt i forhold til nu. Ja, jeg vil fortælle lidt, hvad der kan være aktuelt i forhold til den tid, vi er i nu, og hvad der sker rundt omkring i verden. Fordi lige nu, så foregår der en hel masse, deriblandt har der været en del problemer med ISIS. De terrorangreb og handlinger, som vi har været mest påvirket af her i Danmark, er blandt andet skydningen ved Krudttønden og terrorangrebet i Paris. Og ISIS holdning er altså, at man skal have den muslimske tro, og det er den eneste korrekte tro at have. Og ud fra det kan man blive henrettet på baggrund af, hvis man har en anden tro, eller en anden seksualitet i forhold til, hvad de mener er rigtigt, eller andre holdninger. Ved disse mennesker bliver frataget retten til at have holdninger og vælge, hvad de vil tro på, og hvilken seksualitet de vil have, så bliver de derved også frataget deres menneskerettigheder. Lige nu er det her mest aktuelt i de mellemøstlige lande, hvor at det sker, og det er ikke så aktuelt i forhold til lige vores samfund, for det er ikke noget, der foregår. Men her er det altså, at
Det er på grund af, at vi simpelthen er i et samfund, der er for langt væk fra, hvad der sker her. Og vi kan ikke på samme måde leve os ind i, hvad der sker dernede. Og når vi ser på, hvordan de her lande har det, og hvor mange der hver dag bliver dræbt, henrettet og undertrykt, så kan man ikke sige, at man kan ikke sige, at der er sket meget i forhold til for os, i forhold til hvad der er sket for dem. Men det er grunden til, at vi nok ikke har samme følelser for, hvad der sker dernede, og hvad der er sket ved Krudttønden og i terrorangrebet i Paris, at det er for langt væk. Men de her tilfælde er nogen altså blevet frataget deres familie, hjem og deres menneskerettigheder. Ja, det var så det, og vi håber, I har lært lidt mere om menneskerettighederne, både i forhold til nu, tilbage, og i hvad der er med religioner og så videre. Og hvis du har nogle spørgsmål, kan du bare stille dem i kommentarerne. Hej.